Da der skulle være klimatopmøde i København her i december 2009, ville vi fra Albertslunds Kulturøkologiske Forening gerne sende et signal, eller et stort vink med en vognstang, kunne man måske snarere kalde det, op til topmødet om, at det er vigtigt at få indgået en global aftale. Og det endte så her ved jernbanemuren, støjmuren i Albertslund med, at vi fik lavet en 25 meter lang og 6 meter høj klodemosaik. Som vi kan høre, kommer der et tog en gang imellem, men så er der ingen tvivl om, hvor det er, vi er henne. Klodemosaikken, den består af den store eksisterende klode her. Den er 4 meter høj, og så er der ved siden af de 3 ekstra kloder, som vi skal bruge, hvis vi ikke får indgået globale aftaler. I den store klode her, der kan I se atmosfæren rundt om kloden, og det er jo den, det handler om i klimatopmødet. Men i virkeligheden har vi fortegnet den er blevet meget større og synlig. I virkeligheden er atmosfæren kun den tynde fuge her hele vejen rundt, og det er i de par millimeter, det er det eneste sted, vi mennesker kan leve i hele universet. Og alligevel er det lige præcis de par millimeter, vi er ved at ødelægge for os selv. Men hvis I kigger op på Danmark, her på den store klode, så er den rød. Og det er fordi topmødet skulle holdes i København. Den røde lampe lyste i København. Det var nu, der skulle laves en ambitiøs, en bindende global aftale. Det blev der desværre ikke, men advarselslampen, den fik vi i hvert fald tændt. Vi var godt klar over, at det hele ikke blev klaret i København, så hvis I kigger ude i Atlanterhavet, ude over horisonten, der kan I se, at der er der et rødt skær, det er fra Mexico City, og det er der, det næste topmøde skal holdes i 2010, og der er der altså så et skud mere i bøssen til at få lavet en global aftale. Vi kalder mosaikken for klodemosaikken, globale aftaler eller flere kloder. Og når vi fokuserer på kloder, så er det fordi, det er jo ikke det eneste, klimaet er ikke det eneste, der skal indgå globale aftaler omkring. Vi skal også have globale aftaler om vandmiljøet, havmiljøet. Vi skal have globale aftaler om fiskeri, fødevareproduktion, om forurening, kemikalier. Så vi skal passe på den klode, vi har. Alternativet, det er nemlig, at vi skal skaffe os nogle flere kloder, og det er altså lidt vanskeligt.